Ja, jeg vender dig lige om. Nej, jeg tror også, det er sådan her. Kryds rundt. Og 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 5, 6. Og 1. Hoppe. Ja. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 5, 6, 7, og... ikke nu. Og nu. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 5, 6, 7, og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2,